Anklens omkreds skal måles, inden behandling påbegyndes. Anlæggelse af et kompressionsbandagesystem kan være skadeligt for huden på grund af friktion og forskydningskræfter, og det gør som regel huden irriteret og tør. Regelmæssig intensiv hudpleje af underbenene forebygger irritation. Hvis huden har brug for meget fugt, kan der anvendes skumprodukter, der indeholder karbamid. De nye flerlagsbandager fra Jobst indeholder alle de komponenter, der er nødvendige for at kunne give en tilstrækkelig kompression ved behandlingen af venøse bensår. Jobst Comprefor nummer 1 er et polsterbind til beskyttelse af knoglefremspring. Start ved roden af tæerne. Anlæg bindet jævnt og glat på den bøjede fod, uden at strække materialet. Sørg for, at hælen er helt dækket. Gå derefter videre op ad benet. Ved brug af spiralteknikken og med 50% overlapning. Afslut lige under knæet ved tuberositas tibia og klip eller riv det overskydende bind af. Du kan bruge det resterende polstringsmateriale til yderligere polstring og beskyttelse af områder med knoglefremspring. Brug ekstra polstring til tynde ben. For at opnå en ankelomkreds på mindst 18 cm. Jobst Comprefor nummer 2 er et bind, som giver yderligere polstring og absorption. Begynd ved roden af tæerne. Også her skal bindet fikseres med 2 ture omkring foden. Før bindet stramt ind under fodens svang og bunden af hælen. Gå videre op ad benet ved brug af spiralteknikken. Sørg for, at der er en overlapning på 50% ved hver tur. Slut af med at klippe eventuelt overskydende bind af, så kanten bliver lige. Brug om nødvendig tape til at fastgøre bindet. Hvis du bruger Jobst Comprefor Light eller Jobst Comprefor Light Latex Free, som giver mindre kompression, skal du herefter påføre Jobst Comprefor nummer 4. Jobst Comprefor nummer 3 er et langstræksbind, som udgør det første kompressionslag. Også her skal bindet fikseres med 2 ture omkring foden. Før bindet bag om akillessenen og sørg for, at det sidder stramt omkring hælen. Før derefter bindet hen over forfoden med 50% overlapning. Før det vandret hen over akillessenen og arbejd nedad til anklens forside. Stadig med en vinkel på 45 grader ved brug af 8-talsteknikken. Fortsæt med 8-talsteknikken og sørg for, at der er en 50% overlapning ved at bruge bindets midterlinje som rettesnor. Hvis der anvendes Jobst Comprefor nummer 3 med spiralteknikken og 50% overlapning, opnås en lidt lavere kompression. Afslut samme sted som før. Klip eventuelt overskydende bind af og fastgør det med tape. Jobst Comprefor nummer 4 er et selvhæftende kortstræksbind. Bindet skal fikseres med 2 viklinger omkring foden. Vikl bindet omkring akillessenen og dæk hælen med 50% overlapning. Før derefter bindet under fodens svang og opad hen over foden. Fortsæt op ad benet til tuberositas tibia ved brug af spiralteknikken og 50% overlapning.
Afslut øverst ved at klippe bindet over. Sørg for, at bindet ikke strækkes de sidste 15 cm. Fastgør bindet ved at trykke lidt på det. Det selvhæftende materiale danner en permanent vedhæftning og holder bindet på plads. Glat lagene ud med hænderne og undersøg, om der er mellemrum i kompressionsbandagen. Brug en saks til at fjerne kompressionsbandagesystemet. Et bensår er almindeligvis et symptom på en underliggende sygdom. Sår kan skyldes venøse, arterielle eller blandede lidelser samt hæmatologiske eller dermatologiske årsager. Et bensår er almindeligvis et symptom på en underliggende sygdom. Endvidere kan de skyldes en infektionssygdom eller en neoplastisk, traumatisk eller neuropatisk sygdom. En undersøgelse har vist, at ca. 70% af alle bensår har venøse årsager. Arterielle sår skyldes utilstrækkelig blodcirkulation i benets arterier på grund af delvis eller fuldstændig blokering og udgør ca. 10% af alle bensår. Blandede sår udgør ca. 10%. Dette er repræsentative data fra tyske undersøgelser. Andre undersøgelser kan muligvis fremvise lidt anderledes værdier. Selvom de til grundlæggende sygdomme er ret forskellige, er det svært at se forskel på de mest almindelige bensår. Men eftersom alle indikationer kræver en bestemt behandling, skal der foreligge en klar diagnose af den underliggende sygdom. For tydeligt at fastlægge den underliggende sygdom og sikre, at der foretages den rigtige behandling, anbefales det på det kraftigste at stille en differentialdiagnose ved at måle det arterielle blodtryk ved anklen. Eftersom venøs insufficiens er den mest almindelige underliggende sygdom, vil dette være i fokus i det følgende. Venøse bensår er det mest alvorlige tegn på kronisk venøs insufficiens. For at gøre diagnosen mere nøjagtig og forbedre kommunikationen mellem specialister, kan venøs sygdom i benene klassificeres ved hjælp af de 4 elementer i CIAP-klassifikationen. CIAP står for klinisk sværhedsgrad, etiologi, anatomi og patofysiologi. I forbindelse med den indledende bedømmelse er den kliniske sværhedsgrad vigtigst og kan bedømmes ved hjælp af simpel observation. Der er 7 grader med stigende sværhedsgrad. C0. Ingen synlige tegn på venøs sygdom. C1. Overfladiske karudvidelser. C2. Kun simple variser. C3. Ankelødem af venøs oprindelse. C4. Pigmentering af huden i ankelområdet. C5. Ophelet venøst sår. C6. Aktivt venøst sår. Venøs sygdom skyldes hovedsageligt, at veneklappernes funktion er nedsat, hvilket medfører dårligere tilbagestrømning af blodet til hjertet. Velfungerende veneklapper åbner, når blodet strømmer mod hjertet. De lukker for at forhindre blodet i at løbe tilbage ned i de distale vener. Hvis klapperne er ineffektive, kan veneblodet løbe tilbage. Dette fører til ambulatorisk venøs hypertension, hvilket også spreder sig til kapillærerne. Til sidst kan næring og ilt ikke komme ud i hudvævet. Dette medfører forandringer eller endda dødt hudvæv og udvikling af venøst bensår. Formålet med at behandle den underliggende sygdom i forbindelse med behandling af venøse bensår er at undgå venøs hypertension.
I de fleste tilfælde opnås dette ved at bruge kompressionsbehandling eller andre behandlingsmuligheder som eksempelvis karkirurgi og skleroterapi. Kompressionsbehandlingen anses for at være hjørnestenen i behandlingen af venøse bensår. Adskillige undersøgelser har vist, at vedvarende kompressionsbehandling fremmer helingen af venøse bensår væsentligt. Kompression med 40 mmHg mm kviksølv eller mere ved anklen forbedrer det venøse tilbageløb og har en signifikant effekt på hemodynamikken i de dybe vener. Kompressionsbehandlingen har forskellige positive effekter. Venernes diameter mindskes, hvilket dermed reducerer det venøse blodvolumen, fordi veneblodtrykket øges. Det venøse tilbageløb reduceres, og musklens pumpefunktion støttes. Hermed forbedres mikrokredsløbet, og lymfedrænagen øges. I sidste ende medfører kompressionsbehandling mindre ødemer i benene og aftagende lipodermatosklerose. Forskellige underliggende sygdomme har forskellige årsager og kræver forskellige behandlingsformer. Selvom kompressionsbehandling anses for at være hjørnestenen i behandlingen af venøse bensår, er det strengt kontraindiceret i tilfælde af arteriel bensår. For at udelukke en underliggende arteriel sygdom, skal der stilles en differentialdiagnose. En farveduplex ultralydsscanning er i dag den gyldne standard til stillelse af en differentialdiagnose. Da dette ofte ikke er tilgængeligt, kan patientens ABPI, ankel-arm-indekset, beregnes med ret simple metoder. Man måler blodtrykket i anklen og i armen med blodtryksmanchetter og en dopplerprobe. Det systoliske blodtryk i arterien registreres, når pulslyden høres igen, når luften lukkes ud af manchetten. Ankel-arm-indekset er trykforholdet mellem det arterielle blodtryk i anklen og armen. P-ben er det højeste systoliske blodtryk i anklen. P-arm er det højeste målte tryk af de arterielle blodtryk i henholdsvis venstre og højre arm. Et eksempel. Hvis trykket i benet er 125 og trykket i armen er 130, er ABPI 0,96. Hvad betyder dette? Arteriel sygdom kan udelukkes ved en ABPI-værdi på 0,8 og derover. Værdier mellem 0,6 og 0,8 kan indikere, at der er en blandingssygdom, og et ABPI på under 0,6 indikerer arteriel insufficiens. Ved et ABPI på 0,8 og derover er kompressionsbehandling den foretrukne behandling. Et blandingssår kan behandles med reduceret kompression. En indeksværdi på under 0,6 antyder, at der er en arteriel årsag. I så fald er kompressionsbehandlingen strengt kontraindiceret. Ved brug af kompressionsbehandling skelnes der mellem hviletryk og arbejdstryk. Et konstant tryk, som påføres kroppen udefra, mens musklerne hviler, kaldes hviletrykket. Lægerne anbefaler et tryk 40 mm kviksølv ved anklen til behandling af venøse bensår. Arbejdstrykket udøves midlertidigt indefra og ud, når musklerne arbejder, og diameteren af den pågældende kropsdel øges. Her bliver den specifikke stivhed af kompressionsproduktet en afgørende faktor. Kompressionsproduktets materiale har en vigtig betydning for effekten. Et elastisk bind har ofte store strækegenskaber, fordi materialet har lav stivhed og kun giver muskelpumpen lille modstand. Langstræksbind har et højt hviletryk og et lavt arbejdstryk. Et uelastisk bind med lave strækegenskaber har en høj stivhed og giver muskelpumpen modstand. Kortstræksbind har et lavt hviletryk og et højt arbejdstryk. Jo større stivhed, desto højere arbejdstryk og påvirkning fra muskelpumpen.
Jo større stivhed et kompressionsprodukt har, desto højere arbejdstryk og påvirkning for muskelpumpen. Kompressionsproduktets materiale har en vigtig betydning for effekten. Ved at måle trykket under bandagen ved brugen af forskellige kompressionsprodukter, kan man få vist deres indeks for statisk stivhed. Indekset for statisk stivhed er trykforskellen mellem liggende og stående stilling. Der findes forskellige systemer til måling af kompression. Her anvendes PicoPress-systemet til måling af kompression. En tryksensor placeres på punkt B1 på patientens ben. Målingen begynder, når kompressionsbandagen er helt anlagt. Ved brug af et kortstrækspænd, som er et eksempel på et uelastisk materiale, når det påførte tryk en vis kompression i liggende stilling. I dette tilfælde ca. 40 mm kviksølv. Det målte tryk kaldes hviletrykket. Ved brug af et uelastisk materiale stiger trykket væsentligt i stående stilling. Her kan man se indekset for statisk stivhed, som er trykforskellen mellem liggende og stående stilling. I dette tilfælde, hvor der anvendes et uelastisk materiale, er den statiske stivhed væsentligt højere end 10. I henhold til anbefalingerne i konsensusdokumentet fra ICC, The International Compression Club, er det kun et indeks for statisk stivhed på 10 og derover, som kan medføre en forbedret sårheling. Når der anvendes kompression med et uelastisk materiale, opnås høje trykværdier. Det målte tryk kaldes arbejdstrykket. Ved brug af et langstrækspænd, som er et eksempel på et elastisk materiale, når målingen også en vis kompression. I dette tilfælde ca. 40 mmHg, millimeter kviksølv. I stående stilling stiger trykket også. Men ikke lige så meget sammenlignet med det uelastiske materiale, på grund af langstrækspændets lave stivhed. Forskellen mellem liggende og stående stilling er mindre. Derfor er indekset for statisk stivhed mindre end 10. Ved udøvelse af motion bliver dette endnu mere tydeligt. Den maksimale værdi stiger ikke meget. I henhold til anbefalingerne i konsensusdokumentet fra ICC, The International Compression Club, er det kun et indeks for statisk stivhed på 10 og derover, som kan medføre en forbedret sårheling.